Jeg sidder her med Kajsa. Hun er en golden retriever. Hun er 9 måneder gammel. Og hendes mor og far, eller hendes mor i hvert fald, har lavet en hel masse af de her 6 øvelser, som bare fungerer sådan her hjemme i hendes egen have. Fungerer selvfølgelig også indendørs. Det kender vi jo godt. Lige så snart vi så kommer ud, bang, så kan hunden ingenting. Den kan ikke høre noget. Den vil trække efter andre hunde. Og hun kan egentlig gå snor lige og alle de her. Hun kan alle de her 6 ting, og det er jo rigtig dejligt. Men det der med at gå udenfor og sige, nu kan min hund det i haven, så nu går jeg edderpadult med udenfor at gøre det. Lad være med det. Det er alt for mange skridt, du er gået. Det handler om her i bund og grund, det er, kan I se, nu lagde hun sig ned helt af sig selv. Jeg beder hende ikke om det. Det eneste, jeg har, det er, at jeg har en snor på hende, der er 2 meter lang, og jeg træder hende 1 meter. I kan se, så jeg træder hende her. Ikke? Hun kigger selvfølgelig på de her 2 hunde, og hun kigger også på nogle af de fugle, der egentlig bare render rundt ud i haven og tager insekter. Ikke? Men det, jeg godt vil nu, det er, at jeg vil give hende læring i, at ikke at gå, altså, eller give jer læring i, at ikke at gå direkte herfra, og så gå ud på vejen, og så tro, at det hele der fungerer ude på Amagerbrogade, eller hvad ved jeg. Det gør det ikke. Der skal nogle steps til. Det ene, det er, det allerførste steps, du skal, det er, der skal være ro i hunden. Ro i hunden. Det vil sige, du kan egentlig måle på din hund. Nu kan du se, de her de står med 1,5 meters afstand nu. Henten sorte, og så Kajsa her. Og hun begynder at kigge på hende, det vil sige, hun begynder at det er interessant. Ibi, bliv. Så trækker jeg lige Ibi lidt længere tilbage, fordi at for at Kajsa ikke skal lave fejl og gå frem, så smider jeg nogle godbidder og siger, Ibi, nu er søge. Og så gør hun det. Det vil sige, at jeg har skubbet hende lidt længere tilbage, altså min egen hund. Så siger hun, det kan jeg også det der. Jamen, det skal du ikke, skat. Hun rejser sig. Jeg siger ikke noget til hende, fordi der er forskel på læring og indlæring. Og det er, at hvis jeg skal fortælle hende hele tiden, hvad hun skal, så skal jeg gøre det resten af livet. Jeg vil gerne have, at hun selv finder løsningen. Og løsningen er ikke, at hun skal rejse sig op, men det har hun gjort. Så skal hun selv finde løsningen i at sætte sig ned igen og lægge sig ned, før kan vi ikke få kontakt, hende og jeg. Så grunden til, at det ikke virker, det er, at man går alt for hurtigt frem. Nu vil jeg godt vise, at det her med at scanne, det hun gør nu, det er, at hun scanner egentlig billedet. Hun scanner billedet, at hunde, der bevæger sig lidt, hunde, der egentlig bare er der, det skal være noget, at du skal ikke rende hen til det. Din mor eller far er faktisk mere interessant. Det er jeg jo ikke lige nu. Selvfølgelig er jeg ikke det. Jeg er jo ikke mere interessant lige nu. Hun står og kigger på hende der. Og det er jo tålmodighed. Så det skal jo ende med, skal lige sige, at det er, at vi går rundt derude, og hun ikke tager kontakt til dem, men hun egentlig går og laver alle de samme ting her, som hun gør derhjemme på græsplænen. Det er også anbefalesværdigt, at I faktisk inviterer nogle venner hjemme i haven og gør nøjagtigt det samme. Det kan godt være, at jeres venner, hunde vil komme rende hen til jer. Men så træn det fuldstændig, som om vi var til hundetræning, så alle hunde er i snor, om der er 2 eller 3 eller 1. Det er fuldstændig ligegyldigt. Hele ideen er, at de skal ikke lege sammen. Hele ideen er, at det er bare en anden hund, det har ikke noget med mig at gøre. Nu kan I se den sorte derude, Evi, hun siger, at det er sgu lidt kedeligt det her. Jeg lægger mig egentlig ned og lige er der, ikke? Og venter på, at du kommer i gang med et eller andet. Ikke? Og det giver jo selvfølgelig også en sindssygt dæmpende adfærd over for Kajsa, så hun siger, nå okay, den gider altså ikke noget. Ja, det er rigtigt. Så brug nogle af jeres venners hunde til at gøre nøjagtigt det samme. Det er den ene ting. Men det her tilbage til roen, det er, hvornår er der ro i hunden? Fordi hende her, lige så snart jeg går ud med hende, alene, uden hunden, lige meget hvor jeg går hen, så vil hun gerne det her, gå fandme stærkt, gå fandme stærkt. Og fordi hun kan de her øvelser, så hun siger, jamen, jeg vil gerne. Og hvad er det næste, Nej, der er ikke ro på. Du kan måle din hund, hvornår den har ro. Det kan du ved, at har den det her, vi sidder inde i skyggen nu, så det er slet ikke, fordi det er varmt. Det er varmt, men hun sveder ikke på den måde. Nu kan jeg lige prøve at sætte hende ned, så skal I prøve at se her. Kajsa, sæt. Det jeg gør, det er, at jeg vil godt måle, om jeg kan æge hende. Altså æge hende sådan, du ved, stille og roligt. Det gør vi ved. Nu skal I se, nu tager jeg hånden ned omkring hendes ører og rører hende. Så flytter jeg min hånd igen en lille smule. Men se, hvordan det ser ud. Fordi jeg vil gerne kunne pette hende lige så stille og roligt. At det hele det ikke skal foregå sådan her. Jeg vil helst gerne gøre det, når hun ikke ser det. Skal se, nu ligger hun så. Det er fint. Og så trækker hun lidt frem, så træder jeg bare snoren kortere, så hun ikke kommer ned i bedet. Ikke? Men det, at hun lagde sig der, så giver jeg hende i øvrigt også lige en surprise-godbid. Jeg har taget min hånd ned nu, siger ikke noget til hende. Hun får bare en surprise-godbid, og så kunne man se på halen, og det synes hun egentlig var meget godt. Ikke? Fordi så vil hun trække det billede en anden dag. Så vil hun sige, hey, den løsning, hun selv lavede der, den laver jeg lige en anden dag. Fordi at jeg giver hende igen. I kan se, hun
Hun har ikke opdaget den endnu. Det har opdaget hun sådan der. At hun får en surprise godbid. Og så ikke alt muligt mere dygtig og alt muligt andet. Nej, nej, glem det og alle mulige andre øvelser. Det er jo ikke det, det handler om. Det handler om, at det er, at vi vil gerne have en til at egentlig bare ligge af sig selv. Og det er, når det er, at de begynder at forstå det virkelig for alvor. Det her med at røre, det skal jeg lige tilbage til. Det kunne jeg jo ikke, fordi nu laver hun en hel masse andet. Det er, at jeg tager, nu ligger hun der og slapper af. Kan I se det? Nu ligger hun og har lagt hovedet ned på poten. Så når jeg rører ved hende, så reagerer hun jo. Så tager jeg hånden væk igen. Kan I se det? Det ved vi jo godt. Så laver hun det her. Ja, så flytter jeg min hånd. Altså, hun får ikke hånden. Der, så kan jeg lægge den. Så kan jeg nuller hende lidt, du ved. Sådan der. Kan I se det? Det er et spørgsmål om at lige bruge den rigtige teknik til, hvordan vi gerne vil pette, hvordan vi gerne vil lave det her. Fordi lige så snart vi rører ved hinanden rent fysisk, så kommer der feromoner ud i kroppen. Og feromoner er et stof, sådan et kærlighedsstof, kan vi kalde det, ikke? Som hvor de får det dejligt og godt og alt det her. Så begynder jeg lige så stille og roligt at æge hende. Ikke så meget, ikke vildt. I kan godt se, det meget langsomt. Stille og roligt, fordi jeg vil også gerne pette hende, eller jeg vil også gerne belønne hende senere, sådan her. Jeg vil egentlig bare at vise hende sådan her, så det ikke bare er en godbid i ved altid, ikke? Og så hernede omkring hagen, tag det stille og roligt. Og når vores hund er i stand til at kan nyde det, og tage det stille og roligt, kan se, nu slap jeg, fordi det var en stimuli, så rejser hun så og siger, hvad skal vi så? Vi skal alt muligt, siger hun så. Nej, jeg holder hende egentlig bare stadigvæk kort, og jeg gør ikke noget. Hun slukker mig. Hun slukker mig simpelthen som en pære. Altså, jeg går ud, ding. Hun er trykket på off-knappen, så hun kan ikke være sammen med mig på den måde. Hvis hun trækker igen det rigtige kort, og det er jo så nødt til at vise hende en gang til, hvis hun trækker det rigtige kort ved slap af, tag det roligt, og så egentlig bare lægge sig, så gider jeg godt at være sammen. Så gider jeg godt at lave ting og sager. Om lidt, så sætter jeg gang i de der to piger herude. Nu prøver jeg lige igen. Bare lige sådan der. Og så kom halen, det var fint, og vi hygger, og alt det her. Og jeg skal ikke bede hende om, at hun skal lave en kommando, altså lægge sig ned eller noget. Jeg vil gerne have, at hun selv gør det. Så jeg er nødt til at vente på det. Hun kigger op på mig ligesom, hvad er det, vi skal? Skal vi ikke lave target? Skal vi ikke lave alt muligt andet? Det plejer vi at gøre. Nej, det skal vi ikke. Det er vi forbi. Jeg vil gerne kunne gå med de her to hunde, hvor at hun er ligeglad. Men det er et spørgsmål om energi. Energien er helt ude af de to der. Energien er helt ude af mig. Og så det smitter jo selvfølgelig af på hunden, det er klart. Hvis jeg pisker de der to rundt, og de bare siger, så tager det jo 100 år. Og det er jo ikke det, vi skal. Men prøv at se, hvor kort vi kan gøre det, fordi det er hendes første session af det her, altså hvor hun med de andre hunde laver de her ting. Så lad os se, hvor hurtigt vi kan komme i gang. Og det handler jo selvfølgelig ikke om, at det er succes, bare fordi vi gør det hurtigt, eller vi ikke gør det hurtigt. Det handler om at gøre det rigtigt. Fordi man plejer altid at sige, øvelse gør mester, og det gør det bare ikke. Rigtige øvelse giver mester. Og det vil sige, korrekte øvelser giver mester. Fordi øvelse gør mester, så kan du, hvis du øver det forkert, så bliver du god til at gøre det forkert. Så det er ikke det, det handler om. Øvelse gør ikke mester. Det gør korrekte øvelser. De giver mester, og så bliver hunden god til det. Men nu kan I se, nu sidder hun bare og scanner og kigger på de andre hunde. Og jeg vil gerne have ro i hende. Jeg vil simpelthen bare gerne have ro i hende. Fordi før, at hun er rolig, før kan vi ikke gøre det. Fordi min chance for succes og hendes succes til sammen, det er da bare lige 0, hvis hun er oppe i det her. Og du får bare, prøv at høre, det er alfa omega, det er roen. Laver du ikke roen, så får du ikke alle de andre ting, og så kommer du ikke ud og gå på vejen, hvor det er, at hunden ikke trækker efter de andre hunde. Du får det ikke. Det findes ikke. Det kommer ikke til at ske. Nu scanner hun igen, fordi Ibi hun lige lagde hovedet ned på græsset. Så kigger jeg lige på det. Har det noget med mig at gøre? Nej, det er ikke noget med mig at gøre. Igen så belønner jeg hende bare lige, uden at sige en hel masse. Altså hverken dygtig eller nogen som helst andre ting. Fordi hun gør det rigtigt, det hun gør. Jeg kan godt lide, at hun sidder og scanner. Og egentlig bare er der. Nu er hun rolig. Nu trækker hun vejret stille og roligt. Nu tager hun det stille og roligt. Og jeg kan se, jeg kan også meget hurtigere bare komme hen og pette hende nu. Altså omkring det her. Og det er den her ro, det handler om. Så bliver hun sådan lidt op igen, fordi Ivi hun rejser. Så kig nu på hundene. Hvor er din hund? Det handler altså ikke om at blive færdig. Det handler om at gøre det rigtigt færdigt. Det handler ikke om at lave regnestykkerne færdige som den første i klassen. Det handler om at lave dem korrekt. Og du har hele livet foran dig. Så det er ikke noget med, at sensor siger om 3 kvarter, så er det slut. Der kom hun lidt ned igen, fordi nu hun kørte ned der. Ikke? Så bevæger Ivi sig herop. Og så siger til hende, det skal du ikke, Ivi. Bliv. Fordi 1,5 meters afstand, det er noget, hunden kan håndtere. Det er det bare.
altså 1,5 meter er bare en afstand, de kan håndtere. Altså hende, træningshunden, ikke? Og i øvrigt også, hvis hunden bliver sure på hinanden, så er det også noget, de kan håndtere, ikke? Nu tager jeg de her godbidder for at gøre det nemt, og for at vi får en god succes, så tager jeg de her godbidder, og så sender jeg Smilla og Ibi ud til at søge noget. Der er faktisk også 2 andre hunde, jeg kan se den ene herfra, som også er løse. Hun ved det ikke, at de er der, men de er der altså, og det kan være, at de kommer. Og så tager vi den, i, som det nu er. Så jeg vil gerne give mig selv lidt plads, og det gør jeg ved at sige, Ibi, Smilla, søger, ud med dem. Så er der der, så er hun oppe i gear, selvom hun sidder helt stille og roligt. Hun gør stadigvæk det rigtige, jeg giver hende en godbid. Og så rejser jeg mig op, så er der også, det er også energi, så jeg bliver stående. Jeg rejser mig og bliver stående. Hun kigger op, lige snart hun kigger op på mig, det gjorde hun før, der nåede jeg ikke at give hende en godbid. Men hvis hun gør det igen, så giver jeg hende en godbid. Så kalder jeg altså ikke på hende. Hun skal vælge mig. Der. Og det er jo fordi, at hun er på et stadie, hvor jeg ved, at det kan hun godt. Når hun så kigger på mig, og jeg kan ikke gå, før hun kigger på mig, så beder jeg hende om at gå sammen med mig. Det vil sige, at vi går egentlig væk fra de der 2 hunde, der er derude. Ikke? Der. Jeg tager en godbid i hånden, viser hende den og siger, den har jeg. Den ved jeg, at den vil du gerne have. Fordi nu kan jeg beholde hendes blik op hos mig i længere tid ad gangen. Så siger hun, at jeg skal lige kigge derover, men så kan jeg altid snyde den ned her og sige, hvad så skal jeg? Der er noget derhenne. Og så kan jeg sige, kom plads. Og så går vi langsomt. Så trækker hun ud. Kan I se der? Og jeg venter ikke noget med at hive hende hen til mig. Det nytter ikke noget. Så sætter de sig bare ned, fordi de er vant til, at sådan fungerer det ikke. Kajsa, kom. Kajsa, kom. Kom plads, kom. Sæt. Så kommer hun herud. Kom plads. Sådan der. Jeg kan godt se, der opstår selvfølgelig fejl, og der falder fingre af fadet. Det er helt okay. Og hun kigger efter den anden hund, men hun går hen til mig stadigvæk. Og det, der er vigtigt her, det er, at vi går lige så stille og roligt. Kan se, hun vil gerne hoppe og danse og springe. Så det er jo ikke, fordi hun har roen. Det har hun ikke. Men vi arbejder på den. Og så sætter vi os bare ned lige så stille og roligt og tager den tid, det skal omkring det her. Ikke? Så det er det. Kajsa, kom. Kom plads. Sæt. Så laver jeg lige noget, hun kan. Takket. Simpelthen for at få hende ud af, at hun skal ikke kigge så meget på de der 2. Jeg giver dem lige nogle godbidder, så de kan komme lidt tættere på de der 2 der. Ikke fordi det ikke er besværligt nok i forvejen, det er det. Men jeg ved, at hun kan arbejde med det. Altså, selvom de er der. Fordi det er så stærk en øvelse, at hun kender den der, ikke? Og igen, så har jeg bare trådt på hende. Chancen, hvor hun løber frem, den er der. Men så har jeg trådt på hende. Så kommer hun tilbage. Lige så stille og roligt. Sådan der. Kom, plads. Kom. Kom, plads. Sådan der. Og det er altså, I kan godt se, at bare den stimuli, der er inde i haven nu, hvordan fanden skulle du nogensinde få det til at fungere ude på vejen, hvor det er ukontrollerbare hunde? Det kan du ikke. Så derfor skal du altså arbejde med nogle hunde hjemme i din egen have omkring det her. Kom, kan jeg se, nu trækker hun ud og igen. Jeg holder hende bare lige så stille og roligt. Sådan der. Kom plads. Og så går vi bare frem og tilbage. Så det er, at hun til sidst opgiver og siger, nå ja, jeg kommer heller ikke til hen til dem. Det gør jeg ikke. Sæt. Altså, hun kommer ikke hen til dem. Det jeg gør, nu smider jeg hende lige. Smider snoren igen, så kan jeg se, så har hun bare det her korte stykke. Så ligger hun og kigger på Smilla der, ikke? Det må hun gerne. Og med vilje har jeg faktisk stillet mig lidt bag ved hende. Ikke ved Smilla, men ved Kajsa her, ikke? Og hun skal simpelthen tilvælge mig hele tiden. Og vi kommer ikke videre. Jeg slukker simpelthen. Sådan er det. Så det er et spørgsmål om det. Så hun fravælger det her. Og i min verden, så skal vi træne det her ude på træningsbaner også. Og det nytter altså ikke noget, kun du gør det om tirsdagen i 3 kvarter, når du går til hundetræning, fordi det er bare slet ikke nok. Gå til hundetræning et sted, hvor de minimum bruger 2 timer på hundetræning. Det er min anbefaling, fordi hundene falder mere og mere til. Du kan ikke simpelthen nå alt det, du skal. Og selvom træneren så siger, jamen du skal jo træne dig derhjemme, ja, det kan du måske ikke, fordi at det er, at du ikke har alt det her
tid, eller alle de her, ikke tid, alle de her hunde, og dem har man jo på træningspladsen. Så det er det. Men det er sådan her, I vil fortsætte, og lur mig om 2 dage, så går det sådan her med hende. Så følg med. Jeg lige sådan, så hun ikke står i tryk. Så følg med her om et par dage, så får I lov at se det en gang til. Så god træning til jer andre.